Hej, jeg er Jesper fra Motionsfeltet.dk. Vi har fået den nye Cannondale Synapse til test. Det fik vi for 2 måneder siden, da den blev lanceret, og vi har kørt mange testture på den. Flere 100 km ture og langdistanceture, fordi det er den her cykel, det er den er bedst til. Cannondale Synapse kom i den her store kasse. Det var bare lige til at hive op af kassen og dreje styret og skrue skruerne på, så er vi klar til at køre. Nu skal vi se nærmere på cyklen og dens detaljer. Det er nok den dyreste cykel, vi nogensinde har haft til test hos Motionsfeltet.dk. 125.999 kroner koster cyklen. Lad os kigge på den. Her er den nye Cannondale Synapse. 125.999. Det er det her. Det er en absolutte topmodel, Synapsen kommer i. Det er den samme model, eller næsten rammegeometrien er i hvert fald, den nye Lab 71, som Cannondale er kendt for. Det er den Healy, han fører Tour de France på. Den er super aerodynamisk, rammen. Geometrien er meget speciel, fordi en large model er anderledes end en medium model. Den her cykel den er opstået ved, at EF-rytteren, den tidligere EF-rytter, Lance Morgan, han har kørt Australien rundt, og det er 40.200 kilometer, han har kørt, og der har han udviklet en cykel, der er til lang distance, rigtig meget komfort og rigtig meget sikkerhed. Så det vil vi gennemgå i den her video, og så kan I se nærmere på, hvad for nogle specielle detaljer der er på cyklen, også i den her video. Lad os kigge nærmere på det. Vi starter med styret. Styret er flatbar styr. Det er aerodynamisk, fordi den er meget flad. Jeg synes personligt, at den er rigtig god at holde ved, fordi man kan få hænderne rundt om styret. Jeg synes også, det er fint, at styrbåndene ikke går helt hen. Det kan man selvfølgelig selv vælge, hvor langt man har styrbåndene hen, men jeg synes, det er super fint. Jeg har et godt greb. Her ser vi lige nærmere på cranksættet og geargruppen. Det er SRAM Red, toppen af poppen. Her sidder wattmåleren, der er med i SRAMs system. Det fungerer rigtig godt. Nem at connecte til for eksempel en Garmin computer. Nem at skifte batteri bare ved at trække klappen ud. Så det fungerer. Det har jeg været super glad for. Især når man skal optimere sin træning. Så synes jeg, at en wattmåler det er et rigtig godt værktøj. En 44 kling foran. Single kling, så du undgår at tabe kæden. 46 tænder bagpå. Det er også en rigtig stor mølle at have bagpå. Jeg synes personligt, der var stor forskel på gearne i starten. Jeg skulle lige vende mig til, at der var stor spring i gearskiftene. Men da jeg vendte mig til det, så var jeg også rigtig glad for det. Selvfølgelig med skivebremser. Hjulene er super aerodynamiske. Jeg kan mærke, når jeg kører sammen med mine træningskammerater, at når jeg kører nedad, måske også lidt fordi, at jeg har lidt ekstra kilo, men hjulene de ruller bare helt vildt godt, og jeg trækker altid fra mine træningsmodstandere, når jeg er ude og træne. Det specielle ved den her cykel, det er, at Lance Morgan, når han skulle køre 40.200 kilometer, så kørte han også nogle af kilometerne sent om aftenen. Sikkerheden skulle være i top. Derfor har Cannondale indbygget en Garmin Via, som kan registrere, hvis der kommer biler bagfra. De har sat en forlygte foran, og alt sammen er styret med et batteri. Det vil sige både lygte, baglygte og gearskifte. Der sidder kun et batteri på den her cykel, og det kommer vi tilbage til lige om lidt. Det fungerer, og med det samme man begynder at dreje rundt på hjulet, så tænder lygterne. Og det synes jeg, det er vildt smart. Det er 800 lumen foran. I Tyskland er det kun 400, fordi der mener de, at over 400 lumen, så blænder du andre bilister og
andre trafikanter med en højere lumen. Men 800 lumen, så har du et super godt lys. Det tænder automatisk, det skruer selv op, når det begynder at blive mørkt. Så det synes jeg, det er virkelig genialt. Og i og med, at der er kun ét batteri, så er det også nemt at lade alt sammen med USB-C. Lad os se på, hvor batteriet det sidder. Det sidder nede i en stadsport, som man kan komme til ved at tage flasken af. Tage batteriet op af rammen. Så et bitte batteri her. Det er virkelig smart. Du kan bare lade det, som jeg sagde, med USB-C. Du kan også lade hernede igennem rammen, så du behøver egentlig ikke at tage batteriet op. Batteriet kan også bruges som lommelygte. Du kan lade din telefon med det, du kan lade din cykelcomputer, hvis du render tør for strøm. Hvis nu du kører i 24 timer, så vil batteriet som udgangspunkt begynde at rende tørt. Så vil lygten begynde at køre ned i lysstyrke. Men du vil stadigvæk have 200-300 km til at komme i mål, eller til hvor du skal nu fragte hen, så du kan stadigvæk skifte gear. Så gearskiftet vil altid virke. En anden ting, der også er ved Cannondale Synapse, det er, at i den her port, der har du også mulighed for at gemme dit værktøj. Så heroppe i underåret, der sidder alt mit værktøj. Det kan ses her. Det er også super smart, at man kan have alt sit værktøj. Hvis vi kigger på nogle af de andre detaljer ved rammen, så er det en D-formet sadelpind, og det er en D-formet sadelpind. Det er en af detaljerne, fordi den skal være aerodynamisk. Du sidder og får vind ind her, så bryder den nemmere vinden. En anden ting, som også er ved den her, den er sat op med tubeless, så det er altså uden slange. Nogle af de andre egenskaber, som vi lige kan gennemgå, det er, at der er mulighed for at bygge på, så man kan sætte nogle energigels eller bars, hvis man skal køre virkelig langt, og man vil transportere nogle tasker på overåret, så kan man det. Og generelt så er cyklen super god. Vil jeg selv købe den? Det vil jeg faktisk, fordi jeg synes, den kører super smooth. Den er komfortabel. Jeg kan godt selv personligt lide at køre lang distance. Jeg får større glæde ved at køre rigtig langt end små korte ture, så når jeg tager ud og træne, så kører jeg rigtig langt. Derfor betyder komforten meget for mig. Cyklen den er lav til fart. Det har Lance Morgan også bevist ved at køre 14.200 km ved at cykle Australien rundt. Det er over 450 km om dagen. Det tog 30 dage, 9 timer og 59 minutter. Og det siger også lidt om, hvor meget han har sat på den her cykel og finjusteret. Derfor er det også en komfortabel sadel. Den her model, den koster 125.999 kroner. Der findes forskellige modeller, helt ned til 27.999 kroner. Så der er næsten 100.000 i spænd, men det er simpelthen forskellige carbonrammer, forskellige geargrupper, forskellige lygter og lys. Så valget, det er dit. Skal du have en ny Cannondale Synapse, så kan jeg i hvert fald anbefale den her. Og jeg personligt synes, at det er en hammerfed cykel.